tackle kom på hospitalet, men han overlevede. Nu skal han bare finde den morder, der gjorde det. Og vi går videre til episode 2. Der er jo... Du skal i fængsel! Skal du fandme mig? Oh my god! Ved du hvad? No, ikke kniven! Jeg er blevet trænet som ninja! Hey! Stå lige stille! Vi skal have en samtale! Hvor er min kort? Her! Hosas! Nå! Hvordan gik det? Hvorhenne? Det der! Her er min... Jeg er blevet trænet som ninja! Nej. Hvad er det, vi træner som ninja? Ninja. Til 3. episode. Ja, her kommer han. Jeg håber, at vi sådan får noget...